Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag vil jeg gerne fortælle dig lidt om... Jeg kører meget ud i trafikken på landevejen i hverdagen og bruger meget tid på at kigge på folk, der kører og smider. Ikke nødvendigvis lige i det øjeblik, jeg kører der, men at der er smidt affald over det hele. Så jeg vil gerne lige have lidt fokus på det der med at... Lad nu tingene blive i din bil, ikke? Du kunne have den der, dengang der var noget i. Så hvorfor dalen skal det ud af vinduet? Tag nu bare lige og tag det med hjem. Smid det i skraldespanden derhjemme. Der har du en skraldespand, det ved jeg. Godt. En anden ting, jeg gerne vil kigge på i forhold til det, er, at de her bobleplastindlæg her, kan faktisk godt gøre, som der er pænt beskrevet her, det er designed for recycling. Det betyder designed for et genbrug. Eller for at kan, ja, lave faktisk genbrug. Ja, lige præcis. Godt. Det jeg gerne vil her, det er simpelthen, fordi jeg har bestilt noget, som jeg også gerne vil snakke om. Det kommer. Så vi kan lige køre en intro. Det var ny, hva'? Den har du ikke set før? Nej? Okay, cool. Nu skal jeg se her. I ser noget her. Der er bobleplast, ikke? Så hvad gør man? Man tager jo simpelthen bare det bobleplast der, så rykker man det ud herfra, og så smider man det over i en beholder for sig, og det er bare smart. Men det jeg faktisk gerne vil snakke om, det er det her. Den her. Jeg har kigget på, så kan jeg lige ordne det her bagefter, men pointen er, at du kan bare lige, så er papiret for sig, og så tager du simpelthen bare lige og skiller det her ad også, bort rundt der, se, hvor nemt det var. Det var da helt fantastisk, ikke? Sådan der, væk med det papir der. Og så har du plastik tilbage, og så har du papir indeni, så ud med det plastik der. Sådan. Godt, den der skal jeg bruge på et eller andet tidspunkt. Det her, det er det her, det drejer sig om faktisk. Og jeg har overvejet at investere i sådan en rem enormt længe. Så fandt jeg ud af, at jeg behøver slet ikke investere i remmen, fordi remmen i sig selv er faktisk en 400-500 kroner for bare en rem, ikke? Men for sådan en her, så koster det 200 et eller andet. Så tænker jeg, så er det jo fint nok, fordi jeg har jo rem herhjemme, ikke? Nu skal vi nemlig se her. Herovre, der har jeg kamera til at stå, ikke? Og når du står udenfor og tager billeder, så blæser vinden. Vinden blæser, ikke? Det kan påvirke dit kamera, og det kan påvirke dit stativ og små rystelser i billedet, hvis du laver en langtidseksponering. Så er det jo så, at man skal til at pille med den her tripoden her. Fordi hvis du så også lige skal have den over på en gimbal og lave noget video samtidig, så skal den her strop jo sådan set af, for ellers så laver den ubalance i din balance. Ubalance i balancen, ja. Fordi du skal sådan set balancere dit kamera på sådan en her. Når det skal op og balancere, så skal det jo sidde sådan der, når du er færdig, ikke? Og så skal kameraet gerne kigge lige ud. Hvis den ikke gør det, og du så har sådan en strop her på, så bliver det noget jøl og pangel. Lad os sige det sådan, ikke også? Det bliver noget rigtig træls noget at arbejde med. Se, så er det jo så, jeg tænkte, det kunne da være monstersmart, hvis man så havde en nem løsning. Og det har man netop lige præcis i den pakke der. Og jeg skal nok komme til den pakke der, det skal, jeg skal nok, jeg kommer der til, det gør jeg helt sikkert. Men det her, det er simpelthen, det tager en krig om at lige at få det taget af og så sat på, når der er en så meget nemmere løsning til det. Og det er der faktisk, der er en nemmere løsning til det. Og den vil jeg faktisk gerne vise jer. Fordi det er ikke altid lige nemt, og så sidder man, og så kluder man, og så bliver og det bliver bare træls. Se. Det var, hvad det for at tage det af. Så prøv at tænke på, at du skal have det på igen, ikke også? Når du så skal til at tage nogle flere billeder, eller lave noget andet, eller du render rundt eller flexer mellem video og billeder, eller håndholdt, eller et eller andet, ikke? Se, så kommer den her nemlig ind i billedet. De er bare smart. Skal vi lige se, om jeg kan... Sådan ser den ud. Det er det nemt smart. Sådan er, ikke? Det er, hvad der er inde i kassen. Så lad os lige se, om vi ikke... Og den med magnet. Smart. Jeg ender nok med at flå den her pakke op. Fordi jeg vil gerne ind til den. Yes. Den ender med at gå lidt i stykker. Men vi skal jo ikke have den centratur. Nej, det skal vi nemlig ikke. For det hele det drejer sig om, det er det her. Sådan en der. Så kan du sådan lige trykke ned på den og køre den baglands. Og så er det kamera fri. Skal du så have det kamera på igen, så kører du bare den her hernede i. Så sidder den der. Det er jo ved nemt genialt, ikke? That's genialt. Så det du egentlig gør, det er selvfølgelig, så tager du dem her. Så sætter du dem rundt om her, hvor din strop skulle have været. Swish, sådan der. Så sidder den der og fitter rundt. Så tager du din strop herover, og så kører du den igennem her. Først den der vej, og så formentlig også lige den der vej, så vi kan holde den fokuseret. Eller et eller andet. Det ved jeg ikke, hvorfor den er det. Men så kører du den op bagom her.
Og så kører man den ned igen her. Så skal man kun gøre det her én gang, eller næste gang, hvor den så skal skiftes ud, hvis man er god til at slide på ting. Så sætter du så den til at sidde der, og det ser jo bare mega smart ud. Så tager man lige og kører den på her. Så når du skal have den over på den der, jamen så piller man bare lige af, fordi nu skal man ikke have den håndholdt længere, man skal ikke have den til at hænge om halsen længere. Det er det nemt smart. Og det har jeg altså gået og glædet mig meget til at få hjem. Men jeg har bare sat mig for, at jeg skulle ekspandere 400 kroner på sådan noget der. Så fandt jeg ud af, at lige nedenunder, der var faktisk en nemmere løsning. Du har en strop i forvejen. Det har jeg. Så køber du bare lige det sæt her, så kan du lige gøre akkurat det samme. Det er det nemt smart. Det var alt, hvad jeg ville. Vise jer det her. Og så vil jeg ellers gå i gang med at installere det på det kamera, der faktisk sidder og optager der, fordi det er veldig fjollet, at I flagrer rundt der. Ikke? Så tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. PS. Tusind tak til de nye abonnenter, og tusind tak, fordi at I har valgt at lige klikke dernede i bunden. Dernede. Helt uopfordret. Det er jeg alligevel fascineret over. Tak skal I have. Og velkommen til. Okay. Jeg smutter igen. Det kalder vi et teknisk uheld her på firmaet. Jeg skal lige se, om vi kan få rettet op på det. Kunne vi gøre det? Akunonkur. Hygge. Sådan er.